Hej så alle sammen, og velkommen til endnu en episode af Bullball. I dag der har vi Pinky med, og vi skal spille ind op en Team Bullball. Så lad os da bare komme i gang. Yes, jeg var hurtigere end dig. Nej! Lad os join en Team Bullball. Oj. Og det her Team Bullball, det bliver faktisk ret sjovt. Og vi prøver på at få en førsteplads. Klar lige. Yes. Sådan, jeg klapte den der på kurting. Nej, fuck. Klar den igen. Jeg klarede den. Der selvfølgelig, der skal nok lægge et link til Koalas kanal nede i beskrivelsen. Yeah. Vi skal gå ind og tjekke ham ud. Han laver også nogle videoer derinde. Nå, men også det vi skal bygge. Archery, sword, axe, spooky tree, eller en flodhest. Flodhest. Vi skal bygge svær. Please book. Nej, svær. Nå, lad os prøve. Hvad skal gulvet være? Jeg vil bare lave noget simpelt gulv. Ja. Så svær, ja. Jeg ved ikke rigtig, hvordan den skal se ud. Skal bare prøves frem. Jeg bygger et herover, okay? Ja. Jeg prøver bare sådan lidt frem. Jeg kan mærke, at det bliver mega pissegrimt. Jeg er ikke så god til at bygge. Det er så godt nok heller ikke, men prøv på at gøre vores bedste. Ja. Jeg ved ikke, hvad det skal ligne. Lad os se, hvordan ser det rigtig svært ud. Okay. Ved du hvad? Lad os bare prøve os frem. Og det ikke lige bliver det bedste, men jeg prøver bare at bygge et normalt diamantsværd. Prøv også bare at bygge et eller andet random sværd. Jeg ved ikke lige, hvad det er for sværd. Prøv at det der ind i. Så. Det ligner lidt svært. Nej, det gør det sådan set ikke. Jeg ved ikke om det er helt godt. Er det ikke sådan nogenlunde sådan normalt diamantsværd ser ud? Jo. Hvordan har jeg bygget den anden side? Prøv på at bygge nogen, der kæmper. Okay, hvad har jeg gjort her? Sådan der måske. Nå. Jeg tror det er sådan, at jeg gjorde det, ikke sådan der. Næh. Ja, Simon, kan du lige hjælpe mig? Hvordan har jeg gjort det her? Med det? Mand, der holder et sværd, eller hvad? Ja, hvor det er meningen, at to vi skal kæmpe. Er det virkelig bare sådan, der jeg har gjort? Har jeg lavet den ene side for tyk, eller? Jeg kan ikke se, hvad det er, jeg har gjort forkert. Det ligner en pickaxe. Det jeg laver? Jamen tak.
Jeg ved godt, hvad jeg har gjort forkert nu. Jeg har lige fundet ud af det. Og alt det der musik der. Jeg kan ikke klare det. Prøv at se mit 7 og syg svær, Simon. Wow. Super svært. Det er ikke så pænt, vel? Det er lidt pænt. Det er ikke rigtig diamantsvær. Så! Skal jeg hjælpe dig med at bygge det der? Ja. Vent lidt, jeg kunne også bygge et main til om på den anden side. Bare et guldsær måske, eller et eller andet. Nå, det er det lidt diamantsvær. Bare fordi jeg troede, Mit- det var en lille pickaxe. Nej. Måske jeg hovedet lidt for... Måske hånden lidt for højt oppe. Kan man måske stille hånden en tak længere ned. Og jeg skal lige prøve at bygge noget her. Jeg ved ikke, om det bliver pænt. Jeg var lige på en måde sådan en slags... sådan det krydser hinanden. Nej, nu går det ind over dit jo. Det kan jeg ikke gøre. Nå. Jeg tror bare, jeg skal lave hånden lidt længere ud, eller hvad Lidt sagde du? længere ned. Det ser ikke dumt ud, at man har den helt deroppe. Jo, måske lidt. Der er en, der ringer til mig. Tag mig lige på Sådan der. Sådan der. Skal jeg også have noget hår? Jeg har en idé til noget sejt hår. Sådan der. Det er sejt hår. Fuck, det er noget, det er noget flækkere end hår. Nogle døbeøjne. Ja, han skal da være døbt, skal han ikke? Prøv at se her. Han skal da være helt døbt. Skal han ikke være sådan en mega døbt mand? Jeg prøver lige at finde nogle gode øjne. Sådan der. Skal vi beholde den der, eller skal jeg sætte den? Jeg sætter den ind, Ja. okay? Lidt bedre måske. Ej, de har lidt længere tid, end hvad de har brugt. Den er god. Den er proofy at lave på. Det er svært. Altså, Ben kan jo holde ud til at se dem der er små svære der, som man ikke bruger så lang tid. Sådan et Excalibur. Det er diamantsværd åbenbart. Den er super pup, kan jeg så lige så godt lige sige. Super pup. Den er også meget pup. Den er meget pup. De har ikke brugt sin tid ordentligt. Tænker lidt mere stort. Det der er sådan nogle mærkelige.
tror, at vi mistede Pinky. Nå, så må jeg selv lige afslutte. Håber I kunne lide videoen. Hvis I kunne, så smid gerne en like. Og I må også meget gerne subscribe til mig. Og så ses vi bare næste gang.